håndværkerne knokler for at gøre Kulturhavn Gilleleje klar til åbning. Både udenpå og indeni tager byens nye kulturhus form. Og hermed er rammerne for alle byens kulturaktiviteter snart klar. Nu starter så arbejdet med at få det store nye kulturhus til at fungere. Og her har Kulturhavn Gilleleje ansat en stålfast kvinde til at koordinere alle aktiviteterne. Hun bor selv i byen, er mor til to og har erfaring med at have mange bolde i luften. Fra den 1. november, så er det hende, der skal koordinere Kulturhusets mange tilbud. Og hende, der skal have styr på de omkring 250 frivillige, der er tilknyttet Kulturhavn Gilleleje. Denne ugens profil er Frederikke Lynæs Strand. Jamen, vi har fornøjelsen af at være på besøg hos Frederikke Lynæs Strand. Og Frederikke, jeg skal lige høre, hvem er du? Jamen, jeg er jo Frederikke Lynæs Strand, og jeg er 37 år. Jeg er født og opvokset her i Gilleleje, og jeg er gift, og jeg har to børn. En pige på 7 år, der hedder Vilma, og en dreng på 10 år, som hedder Gustav. Og jeg bor her i Gilleleje. Ja. Du er per 1. november koordinator af Kulturhavns Gilleleje mange kulturaktiviteter. Hvad kommer dit job til at indebære? Jamen overordnet set, så bliver det, at jeg skal stå for koordineringen af restauranten og biografen og de frivillige. Og så vil der være en del administrativ drift i forhold til biografen og en masse andre administrative opgaver. Det lyder dejligt. Ja. Du kommer fra en stilling som direktionssekretær fra kommunaldirektøren i Gribskov Kommune. Hvad er det for en erfaring, du tager med ind i dit nye job som koordinator? Jamen, nogle af de erfaringer, jeg kan tage med, det er jo, at jeg sidder, som du selv siger, som direktionssekretær for kommunaldirektøren. Derudover sidder jeg også som sekretær for vores tekniske direktør, og så har jeg en del politisk betjening i forhold til servicering af det politiske udvalg. Så der har jeg allerede en stor koordineringserfaring og et netværksgen, som gør, at jeg kan tage det videre med her til Kulturhavn. Tidligere har jeg også arbejdet med frivillige faktisk i Gribskov Kommune. Det var så bare en anden form for frivillighed. Det var noget, vi kaldte digital ambassadør, som var en gruppe frivillige, som vi uddannede i digitale løsninger, som så gik videre ud i kommunen og hjalp andre borgere. Ja. Hvad har du erfaring omkring arbejdet med kultur og koordinering? Jamen inden for kultur, jeg har jo været en del af Gilleleje Festivalen i de sidste 3 år, siden Gilleleje Festivalen den genopstod, hvor jeg har stået for koordineringen af backstageområdet, hvor det primært har været for stået for kunstnerne, der kom til festivalen. Og så har jeg stået for de frivillige, cirka 150 frivillige, vi har haft med der. Og der er jo en masse vagtplaner og ting og sager, der skal gå op i en højere enhed. Så det er en del erfaring, jeg har derfra. Ja. Du bor selv i Gilleleje og kender alt til byen. Hvad kommer Kulturhavn Gilleleje til at betyde for området? Jamen, Kulturhavn kommer jo til at betyde rigtig meget for Gilleleje. Jeg tror, at det bliver Gillelejes kulturelle omdrejningspunkt. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det er noget, Gilleleje har manglet i rigtig mange år. Så jeg tror simpelthen, det bliver samlingsstedet for mange af byens borgere. Hvor der vil ske masser af forskellige arrangementer, og der vil være noget for enhver smag. Ja. Du har på frivillig basis haft en aktiv rolle i Gilleleje-festivalen som en del af styregruppen. Hvad er det, der gør, at du har lyst til at engagere dig i sådan en initiativ? Jamen, overordnet set, så er det, der driver mig, det er ligesom at være med til at udvikle nogle ting, som der kan være til glæde for andre mennesker. Og være med til at bygge det op og arbejde hårdt på det, og så det der med at få det til at ske. Det er det, der driver mig simpelthen. Du starter som sagt i din nye stilling den 1. november. Hvad har du forventninger til dit nye job? Jeg har store forventninger til mit nye job. Det har jeg. Og det er jo et lidt stort spørgsmål. Men jeg har selvfølgelig en forventning om først og fremmest, at det bliver et utroligt spændende job.
hvor der ikke vil være en dag, der vil være ens. Jeg tænker, at jeg kommer til at have stor kontakt til en masse mennesker, som også er engageret i det her projekt. Og det kan man jo allerede se nu ved, at der bare er 250 frivillige, inden det hele er åbnet. Så jeg har en stor forventning til, at det bliver meget spændende og indholdsrigt job. Plus, at der vil selvfølgelig være rigtig mange bolde at gribe i forhold til den stilling, jeg har. Nu er der ikke lang tid, at Kulturhuset i Gilleleje står færdigt. Hvordan ser fremtiden ud for Kulturhavn i Gilleleje? Jamen fremtid, altså igen, det har vi også været lidt inde på før, at jeg tror simpelthen, at det bliver byens kulturelle omdrejningspunkt, hvor der vil være mulighed simpelthen for alle mennesker at kunne engagere sig enten på frivillig basis, eller at benytte alle de her fantastiske tilbud, der bliver. Der kommer jo både en restaurant og en biograf, og det vil være muligt for foreninger at leje sig ind og bruge det her, og det bliver et bibliotek, hvor man kan komme og læse en bog, eller sidde og hygge sig. Jeg tror virkelig, det bliver noget rigtig godt for Gilleleje. Og det kan man jo også høre på mange af byens borgere allerede. Ja. Jamen, Frederikke, så vil jeg sige mange tak for dine gode spørgsmål, og så må du fortsat have en god arbejde med din koordinator og det hele her. Tusind tak skal du have. Tak.